Jeg er født og opvokset i Sønderborg, men har læst i Højer på Design College og i Aarhus på Erhvervsakademiet. Og i den forbindelse har jeg boet i Aarhus i 13 år, hvor jeg så også ligesom har startet min karriere inden for de kreative områder. Primært grafisk design og sportproduktion. Jeg tror, The Moon kan blive en fantastisk kreativ dynamo, både for mig fagligt, men også som menneske. Det er ikke at sidde alene og kugelure i sin egen lille enmandsbiks, men det at være en del af et større hele, det glæder jeg mig rigtig meget til. Jamen, efter de 8-9 år, hvor jeg har sådan arbejdet for meste alene på mit kontor, så synes jeg, det ville være rigtig godt at have nogle kolleger til at sidde og spare med, og til at aflaste en også selvfølgelig, for indimellem så er det rimelig meget tryk på. Vi arbejder jo alle sammen inden for et kreativt felt, og der er meget få af os, der har en meget lige linje fra uddannelse til arbejde til hvor vi er i dag. Den kreative verden lever på de her små stikveje. Jeg tror, stedet her kan blive et fantastisk videnscenter, og jeg tror, det kan blive et sted, hvor nye idéer udvikler sig, som kan være med til at udvikle hele området. At det er ud af de ukendte veje, man tit finder ny inspiration og nye idéer. Helt optimalt, der ser jeg stedet her som en vigtig brik i et samarbejde med områdets og byens forskellige aktører, lige fra handel og service til kommune og store virksomheder, som her vil kunne finde og håndplukke lige præcis de ydelser, som de har brug for. Jeg er god til at tage andres idéer og få dem til at vokse og komme med nye vinkler og nye indspark. I international sammenhæng kan en tanke være at have nomade arbejdspladser stillet til rådighed, som kunne gøre, at folk, der kommer langvejs fra, har et sted at sidde, hvor der er hurtigt internet, kaffe på kanden og måske nogle interessante faglige ressourcer, som de kan bruge. Mine forventninger til The Moon, det er simpelthen, at jeg får nogle rigtig gode kolleger, og at man kan selvfølgelig sige, at det er konkurrenter, men jeg vælger at se positivt på det, fordi jeg synes, det kan være tæskefedt at have nogen og drøfte en sag med en gang imellem. På sigt synes jeg, det kunne være super interessant, om The Moon kunne blive et sted, hvor oplægsholdere kom og delte ud af deres viden og deres erfaringer, som kunne komme et bredt spekter af borgere til gode, lige fra blomsterhandleren henne på hjørnet til virksomhedsledere og frivillige, som kunne nyde godt af den her viden. Og på den måde ville stedet være med til at få tingene til at ske og få tingene til at blomstre. Min drømme for The Moon er, at det kan blive the go-to-team for lokale virksomheder og internationale virksomheder, når der skal løftes forskellige opgaver. Så synes jeg, at det kan være fedt med den udvikling, der sker i Sønderborg, at det bliver en mere og mere spændende by, og at vi kan få sådan en lille kreativ enklave ind i vores by. Jeg synes, det er lige sagen for mig. Jeg er flyttet tilbage til Sønderborg for at få en solid base for min familie, for at få nærhed, for at få den fantastiske natur, vi har hernede. Vi har en by, der vil en masse, kan en masse og gør en masse. Og det nyder både min hustru og mine 3 børn også glæde af. Kan vi så sammen skabe det her kreative kraftcenter, som The Moon vil blive, så har vi et rigtig godt fundament for at skabe det fede liv hernede.
som kreativ person.